videoer, jeg laver. Der vil jeg faktisk synge sammen. Og de vil foregå sådan her. De vil handle om mig selv. Ja. Og så tænker jeg, når det er, jeg tænker mig selv, så tænker jeg striktøj og lyst hår og klubberbukser. Ja, og jeg vil starte nu. 1, 2, 3, 1. Jeg har lyst hår og rigtig pæne øjne. Jeg har den pæne striktøj og et par klubberbukser med nogle hvide strømper. Og har rigtig varmt i min nakke, selvom jeg måske har et eller andet. Jeg har rigtig fine tænder, de er rigtig pæne, brandhvide med snærbånd. Jeg tror, jeg kommer til at synge lidt forkert. Og jeg tror, vi slutter nu.